Hej, vi får til den mærke helt på kur. Er I der, hvor du har fået taget en sag? Jo, det er det. Så er der mange, der siger, hey, på kur, er ikke også det der, hvor man har tricks? Så siger vi bare, nej, det er det ikke. Velkommen til Havnes.dk. Vi vil lige gøre opmærksom på, at det første minut, det bliver om mig selv. Og det bliver sådan noget meget kendt, når jeg ser fortæller mig selv, så jeg kommer til at lære os at kende i går. Det er bare sådan en hurtig fax, hvor vi bor henne, alt det der i går. Som jeg planer. Ja, Nana og Simon, Fabio, jeg bor i Herning, går på produktionsskole, træner på kur. Ja, det var det. Så dig med. Vi ses. Navnet det er Mikkel Kvist. Jeg er 16 år gammel. Jeg bor også i Herning, og jeg går på Sønderskolen 10. klasse. Og i min fritid, der træner jeg også på kur. Og sammen med den nomnop der. Ordspil! Fuck! Hvad så? Ninja! Simon, du fik det der! Det var lige genialt! Så du min fod? Det er glad! Må jeg lige prøve at se det lige? Hej.